Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Jeg sidder her med en fin jakke på, hvor der er et flot ærme med kuppel. Og sådan et ærme kan nogle gange volde lidt problemer, fordi det ofte er større end selve ærmegabet, og der er en masse holdning i sådan et ærme. Så jeg vil vise jer, hvordan man syr et ærme på, hvor man bruger en fisk og en skrædderskulderpude. En ærmefisk er sådan en lille facon skåret lidt ala filtagtigt materiale her, som skal sidde inde i ærmekuplen. Så den skal syes på ude i ærmet, og så skal vi så til sidst have skrædder skulderpuden syet på. En skrædder skulderpude er sådan en, der er uforet, den er ikke beklædt, men den har både vat og skumgummi, og så det her tynde filtlag omkring, så den bliver fadet rigtig godt ud til sådan et ærme. Det jeg har forberedt, det er, at jeg har klippet sådan et ærme her, hvor der er en fin kuppel på, og det er et tosøms ærme, så jeg har en sammensyning hernede af, og jeg har en sammensyning her. Og så har jeg lige her et lille ryg- og forstykke, hvor jeg har syet skuldersømmen, og jeg har syet sidesømmen. Og så har jeg fixeret min ærmegabsåbning. Det vil sige, at jeg har strøget her et stykke fliseline på rundt i hele ærmegabet. Og det gør jeg simpelthen for, at mit ærmegab ikke skal have lov at vokse. Fordi i bund og grund i nogle materialer vil man egentlig bare kunne vige ærmegabet ud, så man ligesom æder holdningen på den måde. Og det skal vi ikke. Vi skal sørge for, at fasongen holder i vores ærmegab. Så derfor er det simpelthen fixeret med fliseline hele vejen rundt. Nu kan I se, at jeg har overlocket her. Det er jo fordi, jeg sidder med en syprøve. Men jeg kunne aldrig drømme om at overlocke et ærmegab eller en ærmekuppel. Fordi jeg vil kunne komme til at tage noget af fasongen af, når jeg kører med mine overlocker. Så det har jeg rå kanter her på det, jeg skal til at sy. Og det, vi skal starte med, det er at få fisken sat ind i ærmekuplen. Og sådan en fisk, den har en for- og en bagside. Den er, det højeste punkt her er skuldersømmen, og så den korteste til forsiden og går længere ned på ryggen. Så det skal man huske, når man køber et sæt, at man får dem sat i, så man har forstyk og bagstyk, som er lang, og så har vi skulderpunktet heroppe. Og så placerer jeg den inde i mit ærme. Og tosøms ærmet, der sidder den her længste søm altid på bagstykket. Og jeg har lige markeret her mit skulderpunkt, altså toppunktet af ærmet. Og jeg har en anden markering hernede i svinget i underærmet. Der er der en markering her, som altid markerer for sidesømmen på blusen. Eller på jakken, undskyld. Så vi ligger skuldermarkeringen på her. Og vi holder den med nogle clips her. Og så er der som regel omkring 2 cm holdning. 2-3 cm. Det er lidt forskelligt fra mønster til mønster, hvor meget holdning der er. Så jeg skubber sådan cirka et par centimeter op her. Så der er altså for meget ærmegab nu. Det ligger sådan i nogle bløde buer herinde under. Så jeg laver simpelthen holdningen til min fisk. Og det gør det altså, det bliver nemmere for mig, når jeg nu skal sy ærmet ind i jakken. Og det samme her om på forstykket. Skubber jeg. Jeg lægger tit mine fingre sådan lidt med lidt adspredelse her. Og så samler jeg fingrene. Og på den måde kan jeg ligesom skubbe den der holdning ind. Sådan her. Så fisken når altså ikke helt ned i underærmet. Der er ingenting hernede i bunden. Så nu skal jeg den her ride på. Så jeg har en lige ud søm. Og hvor jeg laver lidt store sting. Der skal ikke for mange sting i den her proces. Den skal være sådan lidt luftigt sat på. Og så kan jeg godt lide at fade min fisk ud. Så jeg starter egentlig
Altså her får vi jo en centimeter sømmerum, så jeg starter egentlig med, at den bliver sådan lige kørt lige så stille ind i sømmerummet. Den ikke fylder hele sømmerummet. Og så kører jeg sådan cirka med 0,75 afstand fra kanten, for jeg skal jo dække med min rigtige påsyning senere. Og så ryger den sådan lige så stille ind og kommer ud og dækker hele sømmerummet her. Og så er det, jeg har de her fingre ind og laver den samme bevægelse, lægger fingrene ned, og så samler fingrene lidt, så jeg på den måde får holdningen placeret lige så forsigtigt herinde i. Det må jo ikke blive til rynker. Så her kører jeg på underærmet og hen over tosøms ærmesømmen. Og igen ind med spredte fingre og lige samler dem lidt, så laver jeg de her små buler, som ikke bliver til rynker. Og så kører jeg cirka 0,75 fra kanten. Igen her samler jeg lige fingrene, og det er igen, som jeg har sagt mange gange, øvelse, der går mester. Jeg har syet sådan et ærme i mange gange, og det tager lidt tid at få den der fornemmelse af at lave den her holdning, i stedet for at det bliver til rynker. Der er nogle mønstre, der anbefaler, at man decideret syr en rynketråd henover. Jeg synes, det inviterer til, at det bliver rynker med det samme. Jeg bryder mig ikke om den rynketråd. Og så her, når jeg kommer ned i bunden af fisken, så lader jeg den igen fade ud af sømmerummet. Og det er simpelthen for, at jeg ikke får sådan en klump, altså man, så man ikke opdager, at fisken starter. Fordi når nu ærmet er færdigsyet i, så opdager man jo ikke, at der er en fisk. Den giver bare lidt fylde herude i ærmekuplen. Så nu har vi fisken sat på, og man kan sådan ligesom fornemme, hvordan det runder her. Håber, I kan se det her, at der er godt med stof omkring fisken, og den ligger jo så herinde og syet på sådan ret yderligt. Og man kan se, hvordan den er strammere, eller i hvert fald mindre, end den hvide, jeg har på mit ærme her. Så nu skal vi have sat ærmet i jakken. Og så havde jeg jo et punkt. Jeg har et hak her i underærmet. Jeg har markeret her, og det skal passe på min sidesøm. Så man skal ikke tro, at de to sømme skal ligge over hinanden. Så den underærms søm, den ligger altså forskudt for sidesømmen på jakken. Så hakket og sidesømmen skal passe sammen. Og så har vi jo også et sikkert punkt heroppe på toppen. Og det er vores skulder. Og skulderhakket her og skuldersømmen på jakken. Sådan der. Og stadigvæk har vi holdning, der skal holdes til her, selvom vi har lavet noget holdning til fisken. Og jeg syr med ærmet nedad. Jeg skal bruge min transportør til at hjælpe med at få den her ekstra holdning syet ind til ærmet. Så ærmet nederst og jakken øverst. Og nu syr jeg jo så med en centimeter sømmerum. Og så igen skal jeg nu have fingrene ind her imellem. Jeg har ærmet her nederst. Og igen bruger jeg min teknik med at sprede fingrene og samle, så jeg hele tiden får skubbet den her holdning ind. Og jeg vil faktisk godt, det har jeg lige glemt at sætte ned. Jeg vil ned på min 2,5 mm stænglængde igen. For jeg har brug for, jo længere stængene er, jo mindre stof kan der være imellem hver stæng. Så for mindre stæng her, så kan jeg simpelthen få styr på mere og mere stof, jeg putter ind. Så igen skubber jeg godt ind med ærmet her. Og i og med, at jeg har fixeret mit ærmegab, så kan jeg ikke komme til at trække mit ærmegab større. Thank you.
så hele tiden buler mit ærme her, lige så stille hernede. Lige pejle op mod toppen her, for at se, hvor meget vi har at gøre med. Og det er toppen, der skal have den største mængde holdning. Men det har vi jo allerede noget af det puttet ind ved fisken. Man bruger simpelthen hænderne til at dreje ærmet ind. Det er jo to modsatte buer, man skal have til at følge sadet her. Og sådan kører vi hele vejen rundt her. Og nu er jeg ved at være rundt og ned ved min sidesøm. Sådan der. Så er det spændende, når der nu er tv på her, om vi har et ærme, der sidder ordentligt, eller om vi har fået fanget nogle rynker. Se, man kan fornemme den der lidt puff-agtige ærmekuppel, der kommer op her. Og den kommer fint rundt, hele vejen rundt her. Så den får denne her bule, når, hvor ærmet er påsyet, så får den der lille bulede kant rundt. Og det er jo på grund af fisken, der giver den fylde på kuplen. Så skal vi have skulderpuden monteret, så vi hopper ind på vangsiden igen. Og der har jeg sådan en skrædderskulderpude her, som jeg har markeret min skuldersøm på. Så den skal jeg lægge nu, så den peger opad. Det kan godt virke lidt mærkeligt, det virker så modsat, men det er jo fordi, vi arbejder ind på vangsiden. Så når den bliver syet på her, så får den den rigtige retning herned på skulderen. Så jeg har fat i mit skulderhak til skuldersøm, og så syr jeg den på, og det smarte ved de her skrædderskulderpuder, det er, at man kan dele dem i det her lag, og jeg vælger kun at sy det i det her filtlag, og så ud i den her fliseline her. Så ikke i skumgummin og ikke i det inderste lag, det bukker jeg sådan lige tilbage. Og nu sætter jeg stængelængden meget langt op. Jeg er oppe på i hvert fald 4,5, fordi at der skal ikke være ret mange sting i den her skulderpude. Så jeg holder fast i min skuldersøm og midten af skulderpuden. Haps. Og så har jeg egentlig lidt samme teknik, som da vi syede fisken på. Jeg vil gerne lige fade den der skulderpude ind. Den skal ikke lige starte sådan med en centimeters påsyning. Så jeg har sådan kun lige fat. Og nu skal jeg sådan nogenlunde ramme den påsyningssøm, som vi har syet. Altså den centimeter sømmerum kører jeg med igen her. Og det er altså nogle ordentlige skridt, vi tager her. Cirka 4,5 i stænglængde. Og så skråner jeg nu skulderpuden ud. Så den kommer ud og dækker sømmerummet. Og vi skal kun, du vil over på den anden side, jeg flytter lige fotografen her. Og vi skal kun sy i det her filtlag, og så, eller vat og filtlaget hernede. Og her hvor jeg rammer skuldersømmen, der er det, jeg så lige render ud over den centimeter sømmerum. Så lige nu kører jeg på en centimeter sømmerum. Og I kan godt se, det er godt at have en god lang stænglængde her, fordi det er jo sådan lidt fyldigt. Og så her på skulderen, der er jeg sådan lige 0,25 ud over. Og det er selvfølgelig, hvor meget 80 look man vil have, hvor bred skulderet designet er, hvor lang skulderpuden skal ud over kanten her. Og så nu runder jeg skuldersømmen, og så fader jeg ud igen ned mod spidsen af skulderpuden. Så nu trækker jeg den længere og længere ind.
Og til sidst kommer den her på spidsen og fader helt ud, så jeg kun lige har fat i den her på det sidste stykke. Så nu sidder skulderpuden fast her, men kun i de yderste lag, altså vattet og filten her, gumgummin og den inderste filt har jeg ikke syet i. Og den klapper jeg tilbage nu her. Sådan der. Og jeg vil godt lige tjekke, at min pude sidder ordentligt. Og det gør den. Den sidder så fint og fylder ærmekublen fint ud. Så skal jeg lige en sidste ting, det er lige at få styr på skulderpuden her for inden. Så jeg har sådan lige fingrene ind og mærker, at den ligger glat her hen ad skuldersømmen. Og så hæfter jeg den bare lige her i den ene skuldersøm, så den ikke render rundt, når der senere skal for i hele jakken. Så det er simpelthen bare lige sådan en lille holdestikning her, så den sidder fast her udvendigt. Så nu har vi altså et ærme her, hvor vi har fisken indvendig i kuplen, syet ærmet i, og så syet skrædderskulderpuden på. Og så har vi et flot kuppelærme. Og så kommer resten af processen med for i hele jakken, men det bliver en anden dag. Så har I mod på at sy flotte ærmer, så er der i hvert fald her nogle fif til at få lavet en fin ærmekuppel, for det giver bare et flot snit på en jakke. Rigtig god fornøjelse.